lytter til Radio 24/7. Og nu skal det handle om slik, Christoffer. Ja, fordi lige før påske faldt jeg over en ret interessant Facebook-opslag. Mm. Det var skrevet af en mand, der hedder Jarin Bertelsen, og handler om, hvordan han på knap 3 måneder har tabt 12 kilo. Nå. Og det, jamen, det er jo ikke så interessant i sig selv. Der er masser af folk, der taber sig hver dag, der bliver lavet det ene tv-program efter det andet om det. Ugebladene har 1000 kurer på forsiden hele tiden. Det interessante er, at ham her, han har tabt sig ved mest at have spist usunde ting. Altså pizza, burger, hotdog, chokolade, chips, slik. Jamen altså, det han har proppet sig med. Nu siger du før påske. Ja. Var det 1. april, du læste det her? Nej, det var det nemlig ikke. Nå, og derfor okay. så tror jeg ikke, at Jarin Bertelsen, han tager fusen på. Jeg skal lige nævne, han har altså heller ikke dyrket motion. Så han har tabt 12 kilo på 3 måneder på at spise usundt og ikke dyrke motion. Godmorgen, Jarin Bertelsen. Jamen, godmorgen til jer. Jeg håber, I er super friske sammen med alle jeres fantastiske lyttere derude. Jamen, det er vi da. Det er dejligt. Jeg håber også, at du er frisk. Hvad har du fået til morgenmad? Jamen altså, lige nu har jeg så godt nok ikke fået noget, men jeg regner med, at jeg skal have en gang koko her til morgenmad, sådan nogle koko pops. Koko pops? Altså, ja. Jeg bliver jo først lige nødt til at spørge dig, altså, Jarin Bertelsen, er det her en joke? Nej, det er ikke en joke. Det er simpelthen... Det er jo fordi, at nu er jeg jo tv-vært. Jeg har jo lavet mange tv-udsendelser efterhånden. Og så synes jeg efterhånden, at jeg begyndte at se lidt tyk ud på skærmen. Og så tænkte jeg, nu må jeg prøve at se, om jeg ikke for en gang skyld kan tage mig sammen. Og jamen altså, så ved du godt, så er det der med, at man skal leve sundt, man skal dyrke masser af motion. Og det er selvfølgelig også den helt rigtige måde at gøre det på. Og det kan jeg selvfølgelig også kun anbefale, at man gør. Men der er bare nogle mennesker, inklusiv mig selv, der ikke dur til sådan noget. Mm. Når man ligesom er en uge eller 14 dage i kuren, ja, så har man trang til, at man skal lige have en pizza, eller man skal lige have en burger, eller man skal lige have et stykke chokolade, ikke også? Så dumper man i, og så tager man egentlig alt det på, man egentlig har tabt sig på den periode. Og så tænkte jeg, nu prøver jeg at gøre det hele omvendt. Du vender kuren på hovedet, simpelthen? Jeg vender kuren på hovedet, og så simpelthen siger til mig selv, at jeg skal ikke dyrke motion, jeg skal bare leve usundt. Altså selvfølgelig har jeg da også levet en lille smule sundt, men ikke ret meget. Det er faktisk mest usundt, jeg har lavet. Men jeg forstår bare ikke, altså, hvordan kan du have tabt 12 kilo på 3 måneder ved bare at proppe dig med altså, transfedtsyre og alt muligt, ja. Altså junk? Ja, altså jeg vil også sige, at jeg propper mig jo ikke, fordi man kan også vende rundt og sige, at du kan ikke bare spise uane af mængder af alt muligt. Det er jo noget med, at du tæller kalorier. Og det er jo sådan, at kvinder, de må jo få 1500 kalorier for ligesom hverken at tabe sig eller tage på, og mænd må få 2.000 kalorier, hvis man er meget passiv, det vil sige, at man ikke rører sig så meget. Og så er det jo egentlig i princippet bare med at ligge på omkring for mænd 1.700 kalorier, og kvinder omkring 1.200 kalorier. Og så sidder du simpelthen og tæller sammen, du vejer din mad, du måler op, og så videre. Og i princippet er det fuldstændig lige meget, hvad du spiser, du har alligevel tabt dig. Men det, der er en god ting, det er, at man holder sig bare sådan lige 200-300 kalorier under det, man må få, fordi så holder du stadigvæk det stofskifte oppe, og du selvfølgelig spiser de der omkring en 4 gange i løbet af en dag. Og så forbrænder du egentlig rimelig meget, selvom du egentlig ikke hverken rører dig eller noget. Men Jarin Bertelsen, nu siger du, at du skal have nogle Coco Pops om lidt, og så står menuerne ellers på chips og slik og pizza og den slags. En ting er, at man kan tælle kalorier, som du gør, men det at have en sund krop handler jo også om andre ting. For eksempel, får du kostfiber nok, får du vitaminer, får du proteiner og den slags? Altså, man kan ikke får du jern nok? Ja, også det. Altså, det er vel ikke kun spørgsmål om kalorier? I kuren, jo, at, ja du har ret. Altså, jeg vil også anbefale, at man gør det på den sunde måde. Men som jeg også sagde lige før, at der er nogle mennesker, de... Jamen, altså, under en kur, der ved du godt, altså, der er du jo sårbar. Der er du jo derhen, hvor du siger, jamen, du skal igennem noget, der ikke er så sjovt. Og det her, det bliver ikke en særlig god periode. Og så har jeg vendt det lidt rundt på hovedet og sige, jamen, det er lige den periode, du bliver nødt til at forkæle dig selv, for ligesom at nå resultatet. Og det er så det, jeg har gjort her, fordi det er ren forkælelse. Du kommer simpelthen ikke til at mangle noget som helst. Jo, det kan godt være, at din krop gør af de sunde ting. Det gør den selvfølgelig. Men du opnår simpelthen det der med, at det er de små skridt, der skaber resultatet. Og du kommer ikke til at ligesom dumpe i, ligesom man gør mange gange i en kur. Det er altså, ligesom det, der er pointen i det. Altså jeg må sige, jeg er blevet lidt lukket af den her kur. Nu har jeg ikke det store behov for at tabe mig, men jeg er sikker på, at hvis jeg får det, så vil jeg gå til din kur lige med det samme. Har du tænkt dig at gå ud og turnere med den her kur?
Jamen, jeg overvejer faktisk lidt, om der kan være et eller andet, at udgive en bog om det. Et forlag, der måske har lyst til at udgive en bog om det. Fordi at, fordi der er bare så mange mennesker, der står i den samme situation, som ved, at du ved, man er sårbar, men man kommer til at dumpe i, når man er de der 14 dage henne i kuren. Og det gør du bare ikke på samme måde, når du ligesom spiser alle de her ting, som man egentlig er glad for at spise. Og det er de der små skridt. Det kan godt være, at du så har nået de der 1700 kalorier, og du egentlig har lyst til at spise videre af den der chipspose der. Men så kan du allerede sådan psykologisk sige op i dit hoved, jamen jeg må allerede spise videre i morgen. Jørgen Bertelsen, vi er nødt til at stoppe dig her. Tusind tak, fordi du er med. Til dem af os, der ikke kender dig, jeg kender dig faktisk ikke. Du siger, du har lavet meget tv. Hvad for nogle programmer har du lavet? Jamen, jeg har lavet Jørgens Corner, eller det gør jeg. De kører på Kanal Østjylland, altså ikke TV2 Østjylland, Kanal Østjylland. Og så har jeg noget, der hedder Kig ind der om folks hobbies. Altså, jeg har lavet over 360 tv-programmer i alt. Tak, Jørgen Bertelsen, fordi du er med. Lad os se, hvad der sker med den kur. Det bliver spændende at følge. Nu er klokken blevet 7, og du skal give os nogle nyheder.